Du kan faktisk godt finde på at imitere mig ud. Ja, det tror jeg. Folk er ofte i tvivl, om jeg er en kvinde eller en mand. Og det giver mening, altså se på mig. Men hvorfor er det egentlig så vigtigt at vide for folk? Hvorfor spørger folk, hvilket køn er du? Det er meget som at se en skovhugger, der lægger mig op. Men det er ikke, jeg ved ikke, jeg ved ikke, om det er. Emil Thorup, IT, du er en af dem, der er blevet konfronteret med en masse spørgsmål ud fra dit udtryk. Jeg blev meget, meget tidligt sådan forvekslet med at være homoseksuel, fordi jeg ligesom gik op med udseende og havde nogle sådan, du ved, måske lidt mere sådan alternative stilarter på hår og tøj og alt muligt andet. Jeg elskede make-up og alt muligt. Sådan. Og det var nok bare den gang, hvor det udtryk og homoseksualitet var meget, meget, meget sådan bundet sammen. Og jeg havde ikke nogen sådan retorik for, hvordan jeg skulle forklare, hvorfor de ikke hang sammen. Så kom det der udtryk metroseksuel på et tidspunkt, som var jo det værste, der nærmest skulle ske, men det virkede som en gave. Problemet er, at det ligesom, det blander køn og seksualitet, og det er det, jeg sådan forsøger at adskille. Hvordan var det i gymnasiet? Altså, var du også kendt som bøssen der? Ja, altså nej, ikke. Det var ikke, der var ligesom en anden en, der var det heldigvis. Der var den ene. Okay, der var en anden, bøssen, der havde der var bøssen. Er vi begyndt at sige bøsse igen nu? Er det socialt acceptabelt at sige det? Det er mit indtryk i hvert fald. Det bruger man i min generation i hvert fald. Det er nu deltaget ad notam, det der drømme. Ja, det er jo kun negativt lavet, på grund af nogle andre mener, det er negativt. Det er ligesom, når man så kalder sig selv for en giant slut, for eksempel. Ja, det er så godt, we are all sluts. Det skulle jeg æde med mine. Vil du ønske, du havde været min generation, for eksempel? Jeg tænker, at nogle gange jeg vil passe meget bedre ind i den generation. Men omvendt har jeg også nyt en stor opmærksomhed, og sikkert også en masse sådan sjove oplevelser, fordi jeg ligesom, der ikke var så mange andre. Med andre ord, så har du faktisk sådan, både nyt og tjent ekstremt godt på, altså, at folk sådan, der har haft en masse fordomme om dig. Ja. Ja, så er der en masse, der har kaldt dig bøsse og sådan noget, men det er dig, der sidder og griner. Klar. I din kæmpe penthouse-lejlighed sådan der, og har en kæmpe persona. Hvad du siger? En af de ting, som folk af en eller anden grund har svært ved at fatte ved dig, det er det der med, at du bruger enormt meget tid på dit udseende, og du bruger makeup, lalalala. Jeg har jo allerede gjort det. Ja. Jeg ved ikke, til min makeup af for at tage den på igen. Nej, og du har tydeligvis ikke noget på. Nej. Så jeg vil sige, ellers er du i hvert fald rigtig god til at lægge. Så jeg tænker, vi går lige ud, og så får du lov til at prøve sådan en morgenrutine. Ikke noget vildt. Har du renset ud i dag? Nej. Renser du ud hver dag? Nej. Er det dårligt? Det er så dårligt, ja. Where the magic happens. Wow. Altså, toilettet. Du skal rense ud morgen og aften, og det er sådan en her. Det er sådan en lille smule eksfolierende i. Det tror jeg, du har en masse døde hudceller. Det kan jeg nærmest se fra 10 minutters afstand. Og scrub. Så går der rundt lidt til også over panden og det hele. Ikke kør, bare dup. Ikke i øjnene, så kør det der rundt. Så skal du lige sådan noget. Det her er sådan noget koffeinagtige dråber til under øjnene. Ikke ind i øjnene. Oh, ja, sådan okay. Der. Antarktis. Så ud på fingrene. Sådan der. Er det nok? Ja, lidt mere. Jeg vil måske sådan bruge lidt concealer sådan på næsen og siden her, sådan for at den reducerer. Du er sådan lidt rødlig. Det skal jeg selvfølgelig ikke sige, hvis du ikke selv har lagt mærke til det. Så vil jeg tage en lille bronzer. Ja. Hold da op. Klar lige mig selv også samtidig. Det er det bedste, jeg ved, det er sådan, at skulle gøre mig klar til at skulle ud. Sådan. Hvad vil du sige, hvad afviger mest fra den måde, du ser dig selv på? Jeg har sådan en hemmelig fetish, som jeg helst ikke vil fortælle andre, for det er sådan lidt, det passer ikke til den narrativ, jeg har om mig selv, og det er, jeg jo er totalt bilentusiast, jo. Mm. Jeg fucking elsker biler. Mere end nærmest livet. Men skal vi så ikke gå ned og kigge på din bil? Prøv lige at se det der face for TV, eller face for radio, vil jeg kalde det inde. Er det den der? Ja. Wow, okay. Wow. Hvad er det for nogle mennesker, som ligesom typisk er dem, der har stillet spørgsmålstegn ved dig? Men det er meget de der mænd. Og hvad er det, deres problem har været med dig? Det ved jeg simpelthen ikke. Det er også derfor, hvis jeg nu lige mindst bare kunne forstå, hvad deres problem var. Ja. Hvad for noget tøj jeg tager på? Hvad har mit hår? Altså, det kan da ikke fuck med dine værdier. Mm. Kompenserer du også ligesom lidt for at gå med makeup ved at have sådan en stor mandebil? Eller? Ja, klart. Jeg kan faktisk godt meget lide at sådan køre det ind mod midten. Ja. Jeg tror, jeg matcher på Tinder med nogen, der sådan så meget sådan derude. Som mig? Ja. Okay. Jeg kan godt lide det. Hot. Du kan faktisk godt finde på at invitere mig ud. Ja. Det tror jeg. Så ringer jeg bare. Det er meget mærkeligt, det her. Der er meget varmt lige på siden, der lige der. Da jeg kom for besøg i Emil i dag, så tror jeg, jeg havde meget sådan der en idé om, at det nok havde været en ret sådan negativ oplevelse for ham. Det med, at der er så mange mennesker, der har blandet sig i hans privatliv og hans seksualitet igennem årene. Jeg fik faktisk mere det indtryk af, at det faktisk bare sådan der har boostet hans karriere, hans persona, hans image fucking meget, og det bare sådan har givet ham vildt meget opmærksomhed. Og nu er det ham, der sidder op i en kæmpe penthouse og griner, eller sådan. Det er jo fucking fedt.